Goddag, og i dag vil jeg gerne vise dig, hvordan du kan downloade Metro 2033. Du skal ikke spille over Steam eller noget, så der er ingen problemer med det. Jeg kan lige se, jeg kan så ikke køre den, det skal jeg. Pludselig lukker jeg ikke lige, men det skal bare lukkes på et tidspunkt selvfølgelig. Allerførst så skal du ind og downloade et program, der hedder Power ISO. Jeg lægger et link i descriptionen. Jeg skal lige se, om jeg kan huske det. Så downloader du det bare. Der. Så installerer du det, så er det der program. Det skal gerne se sådan ud. Næste, det er, at du skal ind på den her hjemmeside. Jeg lægger en link i descriptionen. Det er forresten en rigtig fed torrent hjemmeside, så du kan downloade alt muligt dansk. Men i dag der er det så Metro 2033, vi skal have fat i. Kan du se, det er den her, vi skal have. Åbner I bare. Det kan så se spillet, I kan så se hvad I skal gøre her. Men jeg skal nok forklare det detaljeret, så I kan se det. I læser kommentarer, hvad vi nu vil. Men så trykker I her. Forresten, I skal lige lave en bruger på den her hjemmeside. Det er ikke ret svært. I skal bare udfylde nogle ting, det er gratis. Ja, det er sådan set bare det. Trykker på den her knap. Og så ja, pis. Sorry, det må I lige undskylde. Ikke ret professionelt, men nu er jeg heller ikke professionel, så det gør ikke så meget. Først så skal du downloade et program, der hedder uTorrent. Eller BitTorrent, som hedder. Men jeg bruger eller uTorrent. Downloader bare den. Det er også gratis. Det kan I bruge til næsten alle mulige forskellige. Det kan I bruge til alle torrent hjemmesider. Så åbner I bare. Se her. Du kan gerne komme herned i uTorrent. Så I ser her. Det skal I bare OK til det hele. Nu gider jeg ikke lige gøre det, for jeg har downloadet det. Fordi jeg har også installeret det. Og gennemført det også, og det er mega fedt. Så nu har I sådan set spillet, og det er i bruge. Så går du ind, hvor du har den. Hentet filer. Så der, Metro 2033. Så tager I alle de her filer. Ved jer, der kan man ikke se alle de her andre filer her. Der er der kun de her herfra. Og så herned til. Det ligner ikke, hvad det hedder, RAR-filer, men det er det. Så I lægger dem bare ind i RAR, og så WinRAR, eller hvad I kalder det. Og så extracter I det bare. Og så får I den samlede fil, som er den her. Jeg kan godt se, den fylder en del med alt det andet. Og det er en Power ISO-fil. Eller det er det så ikke, men det er Power ISO, du skal bruge. Højreklikker du bare på den, trykker Power ISO, og så udpak her. Så kommer alt det her frem. Og så kører I sådan set bare Razer Installer. Den kører I bare, der er ingen problemer der. Og så skulle jeg mene, I skal. 2 sekunder. Ja, og det skulle så. Skal jeg lige vente 2 sekunder. Ja, så skulle det gerne køre. Og herinde, der ligger cracken. Den ligger der så væk, fordi jeg har fjernet den. Men den tager I så bare, og så kopierer I den. Den hedder Metro, ligesom der står her, tror jeg faktisk den hedder. Jeg kan lige finde, hvor jeg skal lægge den hen. Lokale DC programmer. Og så går jeg selvfølgelig ind om Metro 2033. Og så skal I også lige her ind i den her. Og så installere den her, og den her, og den her. Skal I bare, lige meget med alle filerne, skal I bare bruge den her. Når I har installeret de to, så kan I spille spillet. Og så propper I cracken, som ser sådan her ud. Der ligger en i forvejen. Men den skal I bare erstatte med den I finder her. I tager den, og så dragger I den herover, og så slipper. Og så, ja. Så skulle I gerne kunne spille spillet. Ja. Jeg vil ikke lige love, at min computer kan trække det, imens jeg optager over Camstation Studio, men jeg kan prøve. Jeg har så bare lagt den oprette en genvej, og så lagt den ned på min skrivebord. Men det er et rigtig fedt spil. Det er virkelig fedt. Jeg har gennemført det på Easy, jeg er i gang med Normal. Jeg downloadede det i går, så jeg har spillet hele natten også. Ret uhyggeligt, at man sidder der midt om natten og sidder og spiller et spil som Metro.
Nå, nu skal vi i gang. Jeg continuer så bare for mit der, hvor jeg er kommet til. Det er meget, altså jeg har ikke selv læst bogen, men den er opbygget på en bog. Jeg kan se, jeg har lige overlevet noget helt mirakuløst. Så vi sidder og fejrer det. Vi sidder bare og drikker som rigtige russere. Jeg gad godt, at man kunne springe det over, men det kan man desværre ikke. Det er måske lidt dårligt chapter, jeg valgte. Nu skal I se her. Ja, det er i hvert fald bare et rigtig fedt spil. Og selve historien er helt vildt fed. Helt ufatteligt så fed historien er. Og den måde menuen er lavet på, elsker jeg. Og specielt det der med, når så står de der to badass guy i baggrunden og quit, og så OK. Nå, men det er i hvert fald rigtig fedt. Det synes jeg, I skal til at downloade og spille. Ja. Det var så alt, hvad jeg havde i dag. Jeg håber, I kunne lide videoen. Jeg håber, I... hvis I kunne lide den selvfølgelig, så håber jeg, at I vil subscribe og kommentere, hvis der er noget, jeg kan gøre bedre til nogle andre videoer. Jeg poster så hurtigt som muligt nogle andre spil, I kan downloade og spille. Blandt andet Mountain Blade Warband, eller Mountain Blade og Mountain Blade Warband og King Arthur, the role-playing game. Så ja, keep in touch.